Nu er det midnat igen, en fed dag er forbi. Dig og dine drenge var for seje. I kedede jer i skolen, men da I fik fri, så tog I hjem til en homie for at lege. Der sad I så en japansk DVD, som hans far havde købt på internettet. Den handlede om en stjernepsykopat, der kunne lide at myrde piger, flænse kødet af skelettet. For fucking gut for børn, det er for farligt for dem. Du havde stadigvæk grineren, da du cyklede hjem. Men om aftenen var du pludselig ikke længere så kæk. Og da du skulle i sengen, var det slet ikke skæg. Du hørte pigerne skrige, nu kan du se deres lig. Du kan se den, når du ligger og lukker øjnene i. En fed dag er forbi, nu er det midnat igen, og jeg er tilbage. Hils på din usynlige ven, der siger: Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer til dig. Jeg kommer, jeg kommer, jeg piller ved dig. Jeg flænser, hvad der sikkert er trygt. Jeg er en skygge bag gardinet, jeg er en gren på din rode. Jeg er en lyd inden for skabet, jeg er en stemme i dit hoved. Jeg er de plade sjæle, dit forbrækkede bræl. Fra dem i dit computerspil, der brændte ihjel. Så når din far og mor der bare tror på det, de kan se, de siger jeg ikke findes, hvad ved de om det? De ligger og sover, når jeg spørger, når jeg giver dem din gys. Det er ikke den, jeg besøger, når du slukker dit lys. Jeg siger: Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer til dig. Jeg kommer, jeg kommer, jeg piller ved dig. Jeg flænser, hvad der sikkert er trygt. Jeg siger: Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer til dig. Jeg kommer, jeg kommer, jeg piller ved dig. Jeg flænser, hvad der sikkert er trygt. Ah!